Nu. Hej og velkommen til Amalie Cecilias Køkken. Ja, og i dag skal vi lave en jordbærsmoothie. Så det du skal bruge er jordbær og Isterninger. du skal bruge 3 dl jordbær og 2 dl isterninger. Og du kan godt bruge sukker og alle de der ting, så har lyst til. Så lad os begynde. Skal jeg putte isterningerne? Bare åbne. Det første man skal putte isterningerne ned i. Og vi har bare brugt en kagerulle, og så har vi bare banket den. Isterninger. Så du putter så alle isterningerne ned i. Og der er 2 glas. Er det ikke rigtigt? Mm. Og du kan putte sukker i. Og i dag vil vi putte sukker i. Men i opskriften står, at man ikke skal putte sukker i. Så ja, lad os spille ind og se, hvordan det ser ud. Og det her det er resultatet. Så ja, jeg synes, det ser rigtig lækkert ud. Så prøv at smage det. Smager det godt? Ja. Okay, så prøver jeg lige at smage. Det var rigtig godt. Men jeg tror, jeg skal blanche lidt mere. Det synes jeg ikke. Der er en crumb bag, men det gør ikke sådan noget. Hvad? Det smager rigtig godt, og jeg synes, det smager godt med sukker i. Så ja, det var alt for i dag. Ses i næste video af Amalie Cecilias Køkken. Og i næste video vil vi lave muffins. Hej hej.